Men det gik optaget til de udlægger, så de kunne kigge frem, så de kunne kæmpe og se den mørke brøndeagtige indgang. Bred bjergvæg med bjergets udløber. Ud af det spor brændte det rindende blod. Der kom også damp og mørk røg. Det rørte sig i ødemarken, bortset fra dampen og vandet, og en enkelt ildevarslende grave i dyrene. Det eneste, man hørte, var lyden af vand, der løb hen over klipperne, og nu og da et væsen malet følelse. Lad os vende om, sagde han. Her kan vi ikke udrette noget. Jeg kan ikke lide de sorte fugle. Det ser ud som til onde spioner. Raven lever stadig, og der i salen under bjerget, så vidt jeg kan forstå, at røgen, sagde Bill. Røgen beviser ingenting, sagde Bill. Men jeg tvivler ikke på, at du har ret. Alligevel kan det være, at det går ud som tider. Og måske ligger ude på bjergsiden og holder magten. Jeg tror alligevel, der vil komme røg og kamp ud af bordet. Er det særligt herinde? Ja. Det er forhåbentlig øl og bitter. Er det øl og bitter? Ja. Et morgensand. I sådanne dystre tanker raskede de tilbage til lejren. Hele tiden skulle han skrige. Så sent som i juli havde vi været gæster i Edrons smukkhus. Lidt efteråret ud langsomt. Mere vinter. Jeg tror, vi gør det. Nej, det er godt. Jeg elsker det ikke. De var ved at nærme sig afslutningen af deres rejse, men det så ud som om de var længere end nogensinde fra afslutningen af deres opgave. Ingen af dem havde meget mod tilbage. Har du da allerede meget bedre, Benji? Mærkeligt nok havde jeg sikkert mere mod end de andre. Han plejede ofte at låne tudens sport, og siden på det over. Det var ham, der fik færden til at begynde den farlige eftersøgning af den hemmelige dør på vest. Så var One Rings til alt. Langt bag, der var smallere end den store nabel syd, og floden var midt. Og den var omgivet af det virkelig håndfuld One Ring. to af dem. Ringe til mange. Her på vesten var der færre tegn af dværgens bjergende fødder, raven bjergende fødder,